Vi interviewer nu Lise, og vi vil gerne høre, hvad er din rolle i temaåret i år? Altså, jeg sidder i styregruppen, så jeg er med til at lave den overordnede struktur. Og så står jeg for showet, det vil sige, at jeg er ansvarlig for at skrive manuskriptet og arrangere workshops og instruere, redigere, formidle osv. Ja. Hvad er det for nogle workshops, der har været? Der har været danseworkshop, der har været scenografi-workshop, som har malet og hamret. Der er en dokumentarworkshop, som I selv hører med til. Der er en videoworkshop, som laver projektioner deroppe, som de smider op på de 3 bobinetter. Så er der en kostymeworkshop, der syr kostymer lige nu. Der er nogen, der sminker. Så er der en dramatikworkshop. Har jeg glemt nogen? Scenearbejde. Der er nogen, der flytter kasser under selve showet. Der er nogen, der laver lys og lyd. Så tror jeg ikke, jeg har glemt nogen, har jeg. Nej. Scenografien har I sat op med 3 skærme. Hvordan kan det være, at I lige har valgt det? Vi vil gerne have, at den skulle være så simpel som muligt, så man forstår det der med, at rum dannes af personer i rum, og rum også er noget, der er meget fleksibelt. Så 1, 2, 3, så er det et andet rum, så er vi et andet sted. Hvad handler stykket sådan overordnet om? Det handler om alle de rum, som vi som mennesker skal gebære det og sige 1, 2, 3, så er vi i et andet rum. Om det er det politiske rum, om det er det private, det er det officielle, det er formelt, ikke formelt osv. Og det er sådan noget, vi hele tiden prøver på at mestre, som I sikkert også prøver på at mestre i hverdagen. Det er også noget, vi arbejder med i undervisningen, om for eksempel hvilket stilniveau man bevæger sig på, om det er et formelt, om man skal passe på, hvad man siger og gør, eller om man er afslappet, eller hvad man er. Ja, vi har læst i manuskriptet, at det blandt andet handler om en eviggyldig frygt for fremtiden. Hvad mener du med det? Altså, hvis du googler frygt, så vil du se, at det er faktisk lidt sjovt, så vil du se utrolig mange områder i vores hverdag, eller vores liv faktisk, hvor folk de frygter det ene og det andet, og det tredje og det fjerde og det femte. I forgårs, der hørte jeg noget om, at små børn var begyndt at frygte klima, altså alle de reaktioner på vores CO2-udslip, og at klimaet efterhånden begynder at gå helt amok. Og det er sådan en irrationel frygt, der ligger i små børn, så de kan gå rundt og være angst hele tiden. Det er jo frygteligt, at vi faktisk er så bange for alt det nye, der skal komme. Og samtidig så vil vi våge at påstå, at vi som mennesker er utrolig fleksible, og vi indtager det ret hurtigt, selvom vi er bange for det. Hvis man kigger på litteratur og science fiction, så har den altid beskæftiget sig med frygt og angst for alt muligt nyt. Men ret hurtigt, så multitasker vi. Det gør bedsteforældre også, der for 10 år siden sad og sagde, at de vil aldrig have en mobiltelefon. Nu sidder de også ved middagsbordet og sms'er. Så det er noget, jeg tror, de yngre generationer ret hurtigt kommer til at sidde og multitaske konstant. Vi andre, vi bliver stadigvæk stressede af det, men vi gør det. Når der kommer nogen udefra ind i vores skoleverden, så 1, 2, 3, så siger de, hold da op, hvor I multitasker. I kan jo ikke være til stede i øjeblikket. Og det har vi måske svært ved. Vi sidder og skriver på computer inde i klasseværelserne, samtidig med, at vi lige sms'er til mor og følger med op på tavlen. Så jeg tror, vi gør det meget. Vi inkorporerer det 1, 2, 3, og stadigvæk så synes vi, det er lidt skræmmende. Hvad er det for en slags teater? Har du fokuseret på en bestemt genre? Nej, altså jeg tror, det er det samme koncept, vi har kørt med i flere år, med at der er jo utrolig mange, der er 200 mennesker cirka, der gerne vil være med, så der skal være noget til alle. Og derfor så er der både dans, og der er musik, og der er dramatik i nogle mindre scener. Og så på den måde så er det sådan skåret over en eller anden sådan meget lidt fri dramaturgi, for at der er plads til alle. Og I kan også se, hvis I har siddet og kigget på det, vi lige har lavet, at der er måske 40-50 dansere, der lige skal koreografere samtidig med 50 dramatikelever op på scenen. Så det er utrolig mange mennesker, der skal sådan koreograferes i sidste øjeblik. Det er lidt kaotisk. Så hvordan oplever du elevernes arrangement? Det er meget forskelligt. Som jeg også sagde den første dag, vi var her, at det man lægger i,
det får man tilbage. Og dem, der ikke lægger noget i og er lidt småsure, de får ikke ret meget ud af det. Dem, der fra starten er på beatet og siger, det her det vil jeg vil bare have en fed uge, de får en fed uge. Hvordan kan det være, at det er netop dig, der står for det her? Det ved jeg ikke. Det var sådan, da jeg startede herude, så var det mig, fordi jeg var den eneste dramatiklærer. Og det har jeg så gjort. Det er 4. gang, jeg laver sådan et her show her. Adskiller det her show sig på nogen måde fra de andre show, der har været de tidligere år? Altså, der er sådan en progression i det. Altså, vi har ikke så mange penge, som vi havde i starten. Så det her show er også blevet lavet lidt og bygget op i timerne. Dramatik for eksempel har bidraget, musik har bidraget meget med noget forarbejde, så der er nogle scener, der er klar. Det adskiller sig også ved, at vores elever i dag er meget beskæftiget med fritidsarbejde og sport osv., så de har ikke ret meget tid til at forberede noget som helst herude i fritiden. Så det hele skal baseres på, at det er i denne her uge, man laver det, eller med meget få mødegange, fordi de har for travlt. Så det er jo et andet koncept at arbejde under. Har du andet, du gerne vil tilføje? Nej, vi håber, der kommer en masse publikummer, så nu må I ud og få fat i nogen. Ja, tak for det.